I Pretty Little Lies, så der, hvor det var, at de fandt ud af, hvem Eva var. Det var fucking dårligt. Ja, og ved du hvad, det var Mona, ikke? Nej, det var ikke Mona. Jo, det er den første sæson. Men den ved du, det er Charles. Du ved godt, nej, det er lige sæson 6, der er jeg kommet til. Er du kommet til sæson 6? Jo, der er jeg kommet til. Ej, jeg skal ikke bare gå og hoppe på trampolin i stedet. God idé. Kom Pia, det er den her vej. Som om vi ikke vidste det. Jeg er helt ærlig, Martine. Fuck, det er langt siden jeg hoppede på trampolin. Spurt. Ej, lige er du okay? Ja, jeg er okay. Nå, det var nok film for i dag. Jeg har lige nogle opgaver, I kan sidde og lave de sidste 10 minutter. Nu er vi fri. Har du ikke lige hørt de sidste 10 minutter? This my shit. All the girls stop. Ej, er du okay? Hold vent, jeg har jakke på. Hvad sker der? Nu. Vent lige. Jeg kan ikke. I'm gonna pick up the pieces and build a Lego house.